I dag er det torsdag den 23. maj. Jeg har fået klippet håret siden i sommer sidst. Ja, jeg synes egentlig bare, at der skulle ske noget, så jeg har fået sådan klippet etager i hele mit hår. Og det var faktisk bare min veninde Maja, der gjorde det for mig, så det er jo luksus. I dag der skal jeg vlogge, og det bliver sådan en vlog, som jeg starter klokken 5:15. I dag der skal jeg vlogge, og det skal jeg faktisk også i morgen. Det er lidt spontant, at jeg vlogger i dag. Det var meningen, at jeg bare skulle vlogge i morgen, men klokken den er 4:15, og jeg skal hjem til mine veninder fra gymnasiet og sove. Og så tænker jeg bare, at jeg kunne slå de her to dage sammen, fordi jeg er ret sikker på, at det bliver ret grineren. Min mor vil lige komme op til stationen her om lidt, og så skal jeg egentlig bare køre mod Tjostrup. Så det bliver mega hyggeligt, så kan jeg også lige få mødt mine veninder. Det skal også lige siges, at den her vlog den er præsenteret og betalt af Chiquelle. I kender dem nok alle sammen. Det er sådan en website, hvor de sælger sådan lækker tøj. Og de har bare fået noget helt nyt sommertøj, som jeg selv blev fucking forelsket i. Så ja, jeg har fået lov at vælge noget tøj, og jeg synes selv, det er mega fedt. Jeg når ikke lige at vise det til jer i dag, men jeg viser det til jer i morgen efter skole, så kan I se det. Og så har jeg sådan en rabatkode, men det kommer jeg ind på til den tid. Så I må egentlig bare nyde vloggen indtil videre, og så synes jeg da egentlig bare, at vi skal hoppe i gang. Det er fucking akavet at vlogge offentligt. Jeg er bange for, der kommer nu. Jeg er landet i Tjostrup, hvis nogen skulle spørge. Ej. Jeg er i hvert fald på vej op til Netto, fordi at der venter vi med veninder. Fordi vi skal lige købe ind til pasta carbonara, som vi skal have lavet. Klokken er ved at være 6. Ja, jeg kan godt fornemme den sok i sandalstil. Den er dyr i dag. Okay, jeg har lige mødtes. Eller jeg er lige bundt. Og hvad hedder det, vi har lige været til Netto og købe vino. Eller hvad er det der, sommersbyvin? Sommersby Sparkling Rosé. Det smager fucking godt. Jeg mener det, hvis I ser det. 20 kroner. Nej, 25 kroner. Og det smager pissegodt. Og jeg fandt en cola med mit navn. Så den skulle jeg selvfølgelig lige have. Hej, og så hvorfor har jeg den her højtaler, hvis jeg ikke kan få noget til mig? Hej. Ej, nej. Hallo. Ups. Ej. Hej sammen, og velkommen til Katinas Crib. Hvad hedder Katina? Hvad hedder Katina? Hvad hedder Katina? Hvad hedder Katina? Ej, lad være med at se på det. Der er noget, jeg er helt over. Ja. Nej, hvad? Har I fået slippet jeres reol derude? Hvorfor tænker du på det? Jeg troede, du sagde, at vi skulle drikke. Skal vi lave mere dip? Skal vi lave mere dip? Jeg ved, hvem er for jer. Er en rap Kan vi forklare, hvad vi skal? Okay. Det vi skal, det er, at vi skal på art. Break. Vi er hjemme hos mig, fordi at mine forældre de er på ferie i 4 dage. Så vi har huset, og vi skal sove sammen, og vi skal lave spaghetti carbonara, og drikke vin, og bare hygge. Og så følges vi til morgen. Så følges vi skole i morgen. Ja, vi ryger ikke. Vi skal op klokken 6. Det er ikke os. Skal vi op klokken 6? Ja, fordi vi skal gå klokken 5:05. Går du så ja. Hvornår var I skole? Sagde du lige ja? Jeg tager hjem bare hallo. Nej, Lues bedste kommentar, det er den der. Hver gang jeg bliver chokeret, så er sådan, ah! Nej. Nej. Du sagde lige Vi ved alle sammen, at det er en strikkedunk næste måned. Ja, det er bare hver gang hun køber et eller andet, så hun med i skolen i måned. Det er den, du trækker fra. Nej! Tænk et i! Jeg er sæt på. Nå! Jamen hun har sæt. Afdeling P! Afdeling P! Okay. Hvad er klokken? Take over! Her, det bliver os hele sommeren. Skud ud til min kæreste. Nå, det er en kæreste. Hun klipper i den. Jeg tror, hun klipper i det. Det håber jeg. Det håber jeg. Vil du ikke væk? Skud for næsten fredag. Hvordan kan det være, at den kan sidde sådan der? Jeg står det faktisk. Jeg synes næsten, at vloggen burde se, hvordan vloggen filmer sig selv lige nu. Kæreste bliver siddet. Hold da glem. Ringende. Så lige nu så står vi i køkkenet og vi bankede på vandmelonen for at finde ud af, hvilken der er bedst. Hvordan gør man? Jeg skal have vandmelonen. For det er det eneste, jeg kan i et køkken.
har vi lavet mad, og vi skal egentlig bare sidde og spise nu. No. Ej, det er mega godt vejr og sådan noget. Det er faktisk ret luksus. Så er sommeren startet. Altså, klokken er 20. Det er fucking vildt. Skal vi lige lave sådan en... Det smager godt. Alt smager godt. Det smager virkelig godt. Men det er også fordi jordbærne har sat sig i resten af salaten. Kan man gøre sådan, så man kan se sig selv? Nej. Efter tidligere uheld, indsæt klip. Nej, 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 nej. Popper lige panion. Hej blopper. Jeg kaldte jer engang mine følgere. Jeg har aldrig været i den her del af dit hus. Ja. Så hvad er... Olli, er du i bad? Prøv lige at sige ja. Prøv lige at sige ja. Så vi komme med. Klokken den er 9:45. Vi skal lige op og sådan rejse seng og sådan noget der. Godmorgen alle sammen. Klokken den er lidt over 6, men det er mega godt vejr udenfor. Og jeg er så træt. Og jeg kunne godt lige skifte fast ud. Ej, vi har jo alle sammen vipper, så man kan jo ikke lade mascara af for en normal menneske her. Og det er bare rigtigt. Jeg hader ingen mascara. Jeg kan ikke huske, hvordan det er at lægge mascara. Nej, den gør for det. Men jeg holder faktisk en pause med vipper. Lige nu der laver vi morgenmad. Jeg har lige lavet den sidde rent lige kolde chokolademad. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, men jeg tror ærligt, det er min livret. Klokken den er 7:15, og der bliver der skåret frugt for at spare alle. Nej, for alle penge. For alle penge. Godt vejr. Godmorgen, Tjørstrup. Lige nu er vi på vej op til stationen, så vi kan tage i skole. Klokken 10 minutter over. Vi har 5 minutter. Ah! Kan vi godt nå det? Og den her Tjørstrup Hovedgade, den er lige så lang som... Altså, jamen, jeg ved det ikke. 100 kilometer! Så kommer de der tjørstrup tøser derovre. Jeg tror... Nu er vi i metroen, og vi skal i skole. Nu er vi ankommet til Nilla B. Og det her, det er den daglige. Vi har lige været nede i Kan. Købe. Det her, det er den loyale. Det er Maja. Og det her er min iskaffe. Katrine er smidt lidt tøjet. Kommer til at tage en ebi på det her. Jeg håber ikke, det var tematisk. Altså, hun vandt os over snegl i min. Prøv at, det var den der, hvor at Maja Helene stod i en ebi på min, hvor hun også tog ringene af. Og det var den dragt. Ej, nej, det er den dragt. Det er dragten. Fordi du skulle... Hvad lige nu, ikke? Muten, lige nu har Katrine... Ikke til sin lyser. Lige nu har Katrine bukstræk på, så hun sidder fuldstændig nøgen og ydmyg foran os. Ej, nu skal hun lige tisse, fordi... Vi har lige haft matematiktest. Og gæt, hvor mange opgaver jeg har lavet. Hvor mange laver du? Lige præcis 2. Okay, jeg blev ikke, jeg blev ikke færdig, men jeg kunne godt forstå sådan det, jeg lavede. Jeg sad, og så prøvede jeg lige at lave en sniger over til Bjørn. Det hedder en finansiel regning. Og vi skal lave aflevere emneopgave i den på søndag. Nå, ej, jeg er ikke blevet færdig nu.
Godmorgen alle sammen. I dag er det lørdag den 25. maj. Klokken den er 10:30. Sidst I så noget til mig, det var i skolen i går. Så har jeg ikke fået vlogget i sådan en sindssygt lang tid. Jeg har ikke lige fået vist det der tøj. Det skal jeg da gøre i dag. Ej, jeg skal faktisk vise jer noget, fordi vores badeværelse er i gang med at blive renoveret. Og jeg synes, jeg lige vil vise, hvordan det ser ud. Okay, så lige nu der står jeg i indgangen af, hvad der plejede at være vores badeværelse. Og det her, det er, hvad det er blevet til. Wow. Altså, det er helt smadret. Så nu vil jeg egentlig bare skifte til træningstøj og komme afsted. Mor, jeg vlogger. Okay. Lige nu der er vi på min mors arbejde, og vi skal træne. Hej alle sammen. Jeg har ikke lige opdateret i nogle timer, efter vi har været ude at træne mig og min mor, fordi at jeg bare faldt i søvn herhjemme, så jeg har bare ligget og sovet. Men jeg vil selvfølgelig vil gerne vise det her tøj, som jeg har fået sendt af Chiquel. Og så har jeg også en rabatkode til jer, som kommer til at stå her på skærmen. Det første, jeg har fået, det er den her nederdel, som er sådan en white satin skirt med sådan nogle sorte prikker. Den synes jeg er mega pæn og sådan, hvis man skal til et eller andet sommerligt et eller andet. Og til den, der har jeg den her sweatshirt, som er ret gennemsigtig i den, så jeg har taget sådan en hvid top indenunder. Og alt tøj kommer til at være linket med beskrivelsesboksen. Så har jeg fået den her bluse, som jeg også tænker er mega pæn. Den er sådan beige, og så har den de her lidt korte ærmer, og også sådan en krave her. Så har jeg også fået den her stramme top, som man faktisk ikke behøver at sådan have BH på indenunder, fordi den bare sådan, den er vildt god til ligesom bare at holde en sådan varm oppe. Og den tænker jeg også bliver mega pæn, når jeg lige får noget farve. Så ja, den er jeg også mega glad for. Jeg tror, jeg kommer til at gå med den rigtig meget, især her i sommerferien. Og så har jeg også fået den her kjole, som jeg tænker bliver mega pæn, sådan, hvis man lige skal på stranden eller et eller andet. Den er i hvert fald sådan mega luftig, så jeg tænker, man ikke kommer til at svede sådan vildt meget i den. Så har jeg nok en af mine sådan yndlingsting, og det er den her kjole. Der er sådan lidt bare at rykke herom, og jeg tænker bare, at den er perfekt til stranden. Udover tøjet har jeg også fået sendt to sådan essentials. Og den første, det er den her mega flotte hårklemme. Altså jeg tænker bare, hvis jeg skal bruge den sådan at tage den her i håret, tænker jeg enten at gøre sådan her, eller sådan at samle mit hår her, og så sætte den. Og så har jeg ligesom samlet den her om bagved. Og så har jeg også fået den her scrunchie. Og så nu, jeg ved ikke, om I kan se det, men så, du ved, så ligner det nærmest, det er sådan et bånd, man har bundet rundt om sin næste hæl. Og det synes jeg også er mega sødt. Så ja, det var egentlig det tøj, jeg har fået sendt. Og så husk, at jeg har en rabatkode. Så den kan I gå ind og benytte jer af. Klokken den er lige blevet 8, og jeg har aftalt med Maja, at jeg skal cykle hjem til hende, så det bliver meget hyggeligt. Lige nu der kører jeg på Nakskovvej, og det er faktisk en barndomsvej fra der med Lille. Jeg boede inde i et hus, der ligger lige hernede, og jeg kan lige prøve at filme det. Er det ikke ulovligt det her? Ej, for det er underligt at kigge ind. Nå, i hvert fald, det var mit barndomshjem. Der voksede jeg op med min mor og far, da de ikke var skilt. Jeg fik ondt i mine tommelfingre. Fordi du svælgede min tante? Ja, fordi man bare vil køre så hurtigt. Med Mario? Ja. Super Mario. Nu skal vi i hvert fald i gang med at sy. Vi er i gang med at få syet lynlåsen færdig. Og jeg er i gang med lige at sy linningen, det er den der. Den er lidt svær. Vi har lige lavet lommer i mine bukser. Overvej hvor flot den blev. Før, efter. Ja. Er det tjort? Hallo. Fedt. Sit. Hej
Hej vloggen. Klokken, det ringede. Klokken den er lige nu 12:15, og vi sidder stadigvæk her hjemme hos Maja. I hvert fald så har vi fået lavet min bukser, eller jeg har fået lavet min bukser færdig. Maja har hjulpet lidt til, fordi... Jeg synes faktisk, de sidder virkelig godt på mig. Det er som om, jeg får en mellemrum mellem benene. Jeg synes også, de er flotte. Okay, så det her, det er de bukser, jeg har syet. Jeg synes selv, de er mega nice. De er sådan der, de er meget stramme op for sådan oven. Altså, det er lidt svært at se nu, hvor de er sorte, ikke? Men de er ret stramme op for oven. Så skal jeg lige have et eller andet i. Jeg har den sikkerhedsnål lige nu. Men jeg har i hvert fald en lynlås, og jeg har lommer. Så er de egentlig stramme op for oven, så går de sådan lidt mere lige ud-agtigt. Løse lidt ned for neden. Og så de lange bukser, fordi jeg kan ikke klare, når man kan se mine ankler. Så ligger de sådan flot over skoen. Dem tror jeg, jeg kommer til at gå rigtig meget med. De passer også nærmest til alt. Hvorfor er han flinker, der er sådan helt rundt? Klokken den er stadigvæk 12:15. Hvordan kan den være det? det var... Er der kun gået 6 minutter siden jeg sagde sidst? Okay, men jeg vil godt... Min stive mor kan bare komme og hente dig. Ej, men mine forældre er ikke hjemme endnu, så jeg kan ikke gå hjem, fordi de sådan, der er helt mørkt og sådan noget. Så vent, du kan jeg bare. Okay, jeg venter her. Hvorfor forstår du over flækker i? Vi siger tak, fordi I så med. Hej hej. Hej hej.